Facebook, Alex. Hej. Hej. Nu er vi snart ved at være fremme ved Legoland. Det hedder det så ikke, det er LaLandia. Ja. Vi har kørt i næsten 2 timer nu. Ja. Vi har kørt næsten 2 timer. Ja. Og du har ligget og sagt og du har sovet. Du har sovet meget af tiden, ikke? Ja. Så er vi godt 2, 3, 4, 5 kilometer tilbage til LaLandia, og vi holder her ved en dagligbrugs, ikke så langt fra Billund. Sidste vej, sidste strækning til LaLandia og Legoland og så videre. Og det er det mest dødssyge vej at køre på. Man må køre 70 og køre igennem en masse små biler, store lastbiler, som man skal køre udenom og så videre, og man kører og ved at falde i søvn, når vejret er som det er nu. Og det er 18 grader varmt udenfor, og solen bager ned, og det er fantastisk forårsvejr. Sikke nogle lyde, du kan lave. Hvad er det for nogle lyde, du kan lave? Kan du sige... Eller kan du spille en lille sang for os? Og spøtte. Jeg skal lige se, hvordan bilen er pakket her, Alex. Her er Alex's og Adams elefant, som kan spille musik. Her så sidder Alex lige herovre på den anden side, sidder Adam. Men imellem dem, der står der masser af plastikposer. Heroppe er blækspruten og legetæppet og bagagerummet fyldt med tasker. Mange tasker. Alle vegne. Så er vi tilbage i bilen, og Malene hun har sat sig foran for at køre. Fordi jeg er blevet træt. Adam, er du klar? Nu har vi købt provianter. Hvis bare han åbner døren, så vælter det ud. Ja, nu er bilen fuldt til bristepunkt, og vi laster nok en 200 kg mere end vi må, tror jeg. Er du klar, Adam? Ja.